Goddag, Jørgen Hermansen. Du skal da også i cirkus i dag, ikke? Ja, hvad tror du? Du siger, du har været herude lige fra morgenstunden af, og faktisk fulgt det meste af oprejsningen af teltet. Og ja, det må man jo sige. Det er lidt af et imponerende syn. Det er sådan, at Arena, de kom her klokken 2 i nat, og der fik jeg så at vide, at da man kom her klokken 2 i nat, der rejste man selve skelettet. Og så gik man til Køjs, og klokken 7 i morges, der fortsatte man og rejste resten af hele cirkuset. Det var det imponerende. Og hvad forventer du dig så af dagens forestilling? En cirkusforestilling, der er lige så god, som den plejer, og også gerne bedre. Alting kan jo gerne bedre, skal man sige. Men Shows Arena er jo altid godt. Så jeg forventer mig en masse sjov, spændende og flot akrobatik. Ingrid. Goddag, Ole. Og du står også her og skal i Cirkus Arena i dag. Ja, det var da tanken i hvert fald. Hvad forventer du dig af forestillingen den her gang? Nu er helt fantastisk, men det er jo lige meget, for det er det jo hver år. Hver år siger man, at det kan ikke blive bedre, men hver år bliver man så forbavset over at se, at det er bare altid os. Hvis du nu har du jo så set så mange forskellige cirkusnumre. Hvis du lige pludselig fik tilbud af, at du skulle optræde med et eller andet, hvad skulle det så være? Ej, det må du så ikke bede mig om. Men så skulle det være med noget med lidt sang, tror jeg. Du kunne synge duet med Benny Badino. Ja, måske. Det var måske ikke nogen dårlig idé. Jamen her kommer så Benny Badino og Ingrid, nej ikke Ingrid, slutter, Søsfinger, og så har de dig og Krampe også til hjælp, Cirkus er i byen. Cirkus, cirkus, cirkus er i byen, kom nu her fra fjern og nær. Stjerner, klovner, alt er på menuen. Stemning, smil og meget mere. Cirkus, cirkus, cirkus er i byen. Tag nu med til lejeland. Ligesom et eventyr, mennesker sjove dyr står parat og viser alt hvad de kan. I en manege kaldt som en ske, brug dine øjne, og så vil du se ting, som du aldrig har troet var til. Her er utrolige kræfter på spil. Vi byder både på alvor og leg, gyset og latter og stor hulumhej. Glem alt det triste, slå bremserne i. Gaderne syder af stemning for dig. Cirkus, cirkus, cirkus er i byen. Kom nu her fra fjern og nær. Stjerner, klovner, alt er på menuen. Stemning, smil og meget mere. Cirkus, cirkus, cirkus er i byen. Tag nu med til lejeland.
står her sammen med Miriam og hendes far. Og Jesper Jørgensen, hvornår har du jo sidst været i cirkus? Det kan jeg svare på. Kan du svare på, hvornår far sidst har været i cirkus? Ja, da han var på alder med mig. Har han nogensinde været så ung? Ja. Hvor mange år er det siden? Det kan jeg ikke huske. Kan du ikke huske, hvor gammel far er? 50. Nu skal jeg fortælle jer et cirkuseventyr. Det handler om et meget stort og meget mærkeligt dyr. Kamelen fra Sahara, ha-ha-hara. Navnet er Tamara, Tamara. En dag da hun stod i en palmelund og glod, kom et cirkus der forbi. Tamara stod og kede sig i ørkens varme sand. Oasen den var vissen, og der manglede også vand. Kamelen fra Sahara, ha-ha-hara. Navnet er Tamara, Tamara. Direktøren sagde, Sahara er lummer, og vi mangler et nummer. Tamara, tag og tag med os. Tamara, hun var ikke sen, hun talte kun til 10. Jeg tager med cirkus her i ørken, vil jeg ikke blive. Kamelen fra Sahara, ha-ha-hara. Navnet er Tamara, Tamara. Nu vil jeg med cirkus rejse rundt fra by til by, og hver en dag den bliver som ny. Superstar, hun bor i cirkus nu. Hvis ikke hun skulle kunne, ja, hvem skulle så kunne? Kamelen Tamara, Tamara. Hun er fra Sahara, Sahara. Hun får Coca-Cola og popcorn i en spand og danser til et cirkus. Og her træffer jeg så Richard Ravnvald. Og Richard, nu er første halvdel af forestillingen jo overstået. Ja, og jeg står her og hygger mig med en cola og har min søn og svigerdatter med. Så nu skal vi ind og se anden afdelingen. Ja, og så vil jeg lige spørge dig. Nu har du jo adskilt i gang været i cirkus. Har du aldrig drømt om selv at komme til at stå midt i manegen med et eller andet nummer? Og i given fald, hvad skulle det så være? Jamen nu skal du høre, det er sjovt nok, du siger det, fordi nu ved jeg ikke, hvor meget du har fulgt med igennem årene. Nu har jeg været i branchen i 53 år, og jeg har rent faktisk optrådt i cirkus Schumann for mange, mange år siden. Men hvad jeg lavede dengang, det kan jeg ikke huske, men jeg har været i stor optrådt i manegen i cirkus Schumann. Ja, det må jeg sige. Det vidste jeg godt nok ikke. Men hvis du skulle lave et eller andet nummer, enten jonglør, klovn eller lignende, hvad kunne du så forestille dig? Ej, jeg tror, jeg vil være kontrollør nu. Jeg tror, det er en, jeg må vente til. Så, nej, men... eller ride rundt på en elefant eller sådan noget. Nej, jeg ved ikke, altså det... Det er jo, altså cirka... Altså, jeg kan godt lide at se, at de artister, der er derinde, det hygger jeg mig med. Så hvad det skulle være, det kan jeg ikke svare dig på, Ole. Det er et svært spørgsmål. Men en rigtig god fornøjelse med anden afdeling. Tak skal du have. Du er ikke som de andre piger. Nej, du er noget helt for dig selv. Alle de andre betyder slet intet for mig. Nej,
For du er ikke som de andre, nej. Du er noget for sig. For du har personality. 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 Ja. Hvad, nu er vi jo i pausen, så du har set hele første afdeling. Hvad, var der noget spændende? Akrobaterne. Hvad for nogle akrobater var det, du især godt kunne lide? Der var jo nogle forskellige. De første. De første, dem der sprang. Ja. Kunne du godt tænke dig at prøve det? Nej. Hvorfor ikke? Jeg har ikke lyst. Jeg tror ikke, jeg rigtig kan. Arh, det kræver vel bare øvelse, gør det ikke? Der var der også nogle unge med, var der ikke? Jo. Hvis du så skulle være i cirkus på et tidspunkt, hvad kunne du så godt tænke dig at optræde med? Elefanter. Og hvorfor så lige elefanter? Det ved jeg ikke. Har du nogensinde reddet på en elefant? Ja. Hvornår? For et øjeblik siden. Var det sjovt? Ja. Var de høje? Var de skræmmende? Nej. De var høje, men ikke skræmmende. Okay. Tak, vi er glæder dig til anden afdeling, så. Ja. Thank you.
Henrik Brylle. Nu står vi her i pausen til Cirkus Arenas. Og hele første afdeling, hvad synes du egentlig om det? Jeg synes, den var rigtig god, og det var jo en forrygende åbning, der var med den store kinesertrup, var det vist. Det må jeg sige, og nu glæder jeg mig til anden halvleg her, eller hvad kan man sige, når vi nu går i gang igen og skal se måske nogle flere dyr. Ja, jeg har hørt noget, eller hørt, jeg har læst i programmet, at der kommer elefanterne i hvert fald ind. Okay, det vil jeg da i hvert fald glæde mig helt utrolig meget til. Hvis nu det var, at du selv skulle stå i manegen til cirkus, hvad kunne du så godt forestille dig, at du optrådte med? Oha, Maja, det var da et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Det, ja, måske noget med noget hestedressur. Hestedressur? Har du reddet meget i dit... Ikke specielt, men jeg tror, jeg vil nok ikke have så mange talenter alligevel på en cirkusmanege, men måske vil jeg kunne finde ud af det. Jamen, det glæder jeg mig til at se, hvis der nogensinde kommer til at ske. Du var så ung og klog og smuk til lige, som en prinsesse ingen kunne få. Men så en dag, der kom jeg til at sige, det jeg inderst inde tænkte på. Jeg vil give dig tusind kys og herlighed. Skynd dig lidt og sig, jeg gerne må. Dig er der bestået ganske særligt ved. Noget der er værd at vente på. Det var så fint, men efter et par dage kom der et brev til mig, hvor i jeg så lige præcis de samme ord jeg sagde. Det var ikke til at misforstå. Jeg vil give dig tusind kys og herlighed. Skynd dig lidt og sig, jeg gerne må. Dig er der bestået noget der er værd at vente på. Jeg vil give dig tusind kys og kærlighed. Skynd dig lidt og sig, jeg gerne må. Dig er der beslået ganske særligt ved. Noget der er værd. Patrick Radino, det var jo en fantastisk forestilling, denne her. Og nu er du jo også, jeg ser, regissør i forestillingen. Sig mig, der er der temmelig meget, jeg skal holde styr på, er det ikke? Jo, der er jo ret meget, men jeg har jo haft hele mit liv at lære det i. Min far, for han lærer mig stadig, han står hernede ved mig og siger til mig de små ting, som jeg glemmer. Nu skal du huske det, nu skal du huske det, så man lærer det med tiden. Det kommer alt sammen. Men du bliver rigtig skrabt til heste. Tak skal du have. Vi øver jo også meget. Du er hver eneste dag minimum 2 timer eller noget. Man skal hele tiden træne hver gang. Det er ikke noget, der kommer af sig selv. Sig mig, får du aldrig hovedpine? Nogle dage har man ikke lige så meget lyst til, som de andre, men for det meste så har man sgu altid lyst. Men jeg tænker nærmest på, når Mærlue står på hovedet på dit hoved. Så, jamen, det ved jeg ikke rigtigt. Jeg får ikke rigtig hovedpine af det. Det er jo det, folk gerne vil se. Det er det, vi anstrenger os og viser det, folk gerne vil se, at det. Vi gør ikke noget, der gør os selv ondt. Det gør vi ikke. Stille
bøger, små kys i stjerneskær, sejler sammen med dig, vi er lykkelige her. For jeg giver til dig, og du giver til mig. Der mødte jeg så Ole Giber. Og Ole Giber, det var da en fantastisk forestilling, synes du? Jamen, det var så prof. Og selv jeg, der lige er kommet hjem fra Disneyland i går, må sige, at det her, det er jo lige ved det overstede. Det var så flot, så flot. Nej, har du været i Disneyland? Ej, jeg har jo den undskyldning, jeg har to små børn, så derfor må jeg gerne tage derned, men jeg nyder det lige så meget selv. Og ugen før, der kom jeg hjem fra Thailand, og der har vi jo stadigvæk tiger i cirkus dernede, som i gamle dage herhjemme. Jeg er jo stor cirkusfanatiker, men det her, det var så prof, så prof, så prof. Jeg lagde mærke til i år, det gjorde du vel også, at der var egentlig ikke så mange dyrenumre, som der plejede at være. Nej, men det får jeg så kompenseret for dernede, ja. Hvor man jo må det der med bjørne og tiger og løver i bur, ikke? Hvis nu du, Ole, nu har alle de andre fået det spørgsmål også, på nær dem, der i forvejen arbejder i cirkus selvfølgelig. Men hvis du nu en dag skulle ind i manegen og give et eller andet nummer, hvad vil du så gerne derind som? Jamen, jeg ved ikke rigtigt, om jeg tør, fordi for mange, mange år siden, da vi startede med at lave det her lokal-tv og lokalradio, hvor du selv var med, der var jeg hernede i et cirkus, og der havde man sådan en elefant, der skulle barbere folk ind på scenen. Og så tog den her kalkkost og gav mig sådan en på skallen, så jeg nærmest var alt bevidstløs med det der flødeskum. Så jeg synes ikke rigtig, jeg har lyst til at komme i manegen. Men så skulle det være for at gå ind og jage lidt rundt med nogle tiger der. Det synes jeg kunne være fornøjeligt. Hvor bjerg hen? Undskyld. Hvor bjerg? Det ved jeg ikke, om det er. Det kan jeg ikke. Hvor går ind, spørg? Jeg ved ikke det. Ja, men
Ole Gibber. Vi er altså enige om, at det var en fantastisk forestilling. Jamen, jeg synes sjældent, jeg har set noget, der var mere professionelt end det der. Det er helt oplagt, men da vi jo ikke, da vi ikke må få de der levende dyr ind, så kan det ikke gøres bedre end det her. Hver gang vi siger, kære drenge, kære piger, rigtig hjertelig velkommen i vores telt. Vi har artister, så det slår gnister, klovne der falder over deres ben. Og som det næste, rigtige heste og elefanter, en efter en. Cirkus Arena findes der jo bare ene, derfor er det også en glæde, noget der er helt specielt. Hver gang vi siger, kære drenge, kære piger, rigtig hjertelig velkommen i vores telt. Vi ses i Cirkus Arena, findes der jo bare i. Derfor er det også en glæde, noget der er helt specielt. Hver gang vi siger, kære drenge, kære piger, rigtig hjertelig velkommen i vores tæt.